Jan, hvad er det, du skal i dag? Jamen, jeg skal ud og dømme en C2-kamp herude i Åbyhøj. Et lokalopgør i Aarhus mellem Åbyhøj og Fuglebakken i C2. Så det skal nok blive godt. Det er to meget jævnbyrdige hold. Begge to lige i stillingen, og med den nye struktur, hvor der er oprykning hver halve år, så det er en utrolig vigtig kamp at vinde i dag. Så jeg har store forventninger til dagens kamp. Hvad sidder du og tænker på, inden du skal ud og dømme? Det er klart, at der er selvfølgelig en helt mental proces. Det er sådan op til sådan en kamp her, jeg har sådan et ritual med de sidste 3 måltider, inden jeg skal ud og dømme. Det er meget struktureret kost, så masser af kulhydrater, og det er sådan en form for psykologisk opladning til sådan en kamp her. Og det gør også, at man er klar til det, og man tænker selvfølgelig over de virkemidler, man har, de ting, man har fået at vide, man kan gøre bedre, og de ting, man har fået at vide, man skal bare fastholde. Så det er klart, at der er nogle overvejelser om, hvordan man skal gribe kampen an, og hvordan man skal gøre det. Så der er helt klart en masse overvejelser omkring dagens kamp. Det er der. Hvilke forventninger har du så til i dag? Jamen som sagt, det er 2 meget jævnbyrdige hold. Jeg har haft akkurat den samme kamp sidste år. Det var meget jævnbyrdig, meget god, meget spændende intens. Så jeg håber selvfølgelig på, at det bliver en god kamp. Det er også sjovt for os dommer, når det er en god kamp og ikke bare en gang sparkeri. Så jeg håber selvfølgelig også på, at det bliver en god kamp. Nå, Jan, hvad har du i tasken? Jamen, jeg har en masse ting til kampen i dag. Jeg har selvfølgelig det obligatoriske par dommersko. Jeg har et par shorts. Jeg har selvfølgelig strømmer dertil. Og så har jeg fodbolddommertrøjer i, jeg ved ikke hvor mange farver. Og der var også lige blå og gul også, og blå og så rød. Og så er jeg, når jeg er ude i trio, så er det mig, der er triolederen. Så har jeg selvfølgelig også så har jeg også linjedommerflag med, som mine 2 linjedommer, så de kan stå og vinke derude. Ellers så har jeg selvfølgelig en masse udstyr til selve kampen. Jeg har sådan en meget fin mappe her, hvor jeg har en masse gule og røde kort. Jeg har selvfølgelig lodtrækningsbønden, fløjte og selvfølgelig skriveredskaber. Så det er egentlig det, jeg primært har med ud til kampen. Nu er der ikke mange minutter, til du skal ind på banen. Hvad har du lige lavet den med de andre dommere? Det er klart, sådan, det der sker i omklædningsrummet, det er helt klart, at nu så får vi lige lukket noget gas ud og får snakke om, hvad der er sket indtil videre her i weekenden. Når vi først kommer herud, så er det nu vi er seriøse, og vi skal lige og have aftalt de sidste ting her, inden vi går i gang. Så det er det, der lige skal ske her, inden vi går i gang. Lige at få varmet kroppen op, og så lige få de sidste aftaler på plads, og så er vi klar til at komme i gang. Og hvad vil I gerne fokusere på i dag? Det er klart, at i dag forhåbentlig bliver det en god kamp, så vi prøver at lægge niveauet så højt vi kan, uden at der går alt for meget hårdt spil i den. Men det er klart, at vi håber på en fysisk kamp, og så må vi jo stramme til, hvis de spillerne ikke kan finde ud af det. Højre, Lars, højre! Højre! Mads. Ja. Det er amatøragtigt, det der. Morten! Det er ikke noget ved det der. Kom! Hvordan gik det, synes du? Jamen, jeg synes egentlig ikke, at det var nogle specielt gode fodboldkampe, men det var lidt som jeg forventede, at det var en intens, mange dueller, mange nærkampe, og at det ender så med, at vi må give 3 advarsler og et rødt kort. Men så længe de ikke selv kan styre det, så må jeg jo prøve at se, om jeg kan styre det for dem. Men det giver overalt, så er jeg egentlig godt tilfreds med min egen indsats i dag. Så det kan godt være Fuglebakken, de føler sig snydt, men jeg synes ikke kun, de har dem selv at klandre for det, de mister i dag. Så. Hvordan påvirker det, at der så står nogen, der bliver sure og
kommer med dumme kommentarer? Egentlig så selvfølgelig vil man helst have, at alle er tilfredse, og man pleaser alle sammen, men jeg har efterhånden også, jeg har efterhånden vendt mig til det, og egentlig så er det bare med til at sætte mig mere op, altså at så må jeg lige komme lidt tættere på og lidt nærmere situationen, så de ikke har noget som helst at brokse over i forhold til min placering, at jeg bare står der, og jeg dømmer som, efter min position, så det rører mig ikke så meget mere, som det har gjort, men selvfølgelig vil jeg gerne gøre alle tilfredse. Så.